Har du nok lys? Det er slet ikke stramt nok. Jo, det er fint. Se, den er god. Jeg ved ikke, hvorfor det du var færdig. Ej, vil du ikke se dem noget mere? Ja, vi lader vente bare. Vi venter bare. Jeg vil gerne have haft den på strammere, den der. Det er lige så fint. Det her, det er måske listen over virkelig dumme idéer. Den er stor, den der. Det må man sige, det savner sig i går. Det er godt, du ikke er med på. Den. Ej, jeg ramte tisseren. Jeg er ikke tryg ved, at jeg ikke kan se dem. Blodåren. Det er vist bedst, det er mig, der er tryg ved det, er det ikke det? Jo. Så lige holde den. Ja. Godt, det er godt det der. Det er rigtig godt. Perfekt. Det er ellers lidt ubehageligt. Man kan sige sådan, at når tingene de ændrer sig for 15 år, man kan sige, at nu fungerer det der sådan set. Og det var dejligt varmt. Mm-hmm. Skal vi lægge op? Vil du hellere have den op på bordet, så kan du se bedre? Ja. Må jeg bøje? Nej. Ej, Jo, det må du godt. Nu sidder nålen ikke i? Må du godt. Nej, nålen er væk. Nålen har jeg taget ud. Nej, jeg holder den bare lige, tror jeg. Stille og roligt. Det går rigtig fint, det der. Altså lige nu. Ej, for se. Stille og roligt. Jeg synes, det går for hurtigt, Lars. Det går rigtig fint. Nu kommer du til at sige dit navn. Det skal helst gå lidt hurtigt. Jeg har det så varmt lige nu. På den fede måde. Nej, det er mørkt mit blod. Hvorfor er det så mørkt? Det skal det være. Det er vene blod. Min tæer, det kilder. Mm. Fuck, det her, det er sygt. Det er meget, meget vildere, end jeg regner med. Fuck. Det er crazy shit, det her, mand. Nøj. Jeg er varm overalt, mand. Nej, hvor er det vildt. Nej, hvor er det vildt, mand. Hvorfor siger du ikke nej? Hvorfor siger du ikke nej til de her idéer? For det er fuldstændig bindegalt. Ja, det er helt kogt, det her. Det er helt, jeg kan slet ikke, det er helt vildt. Wow. Shit. Ej, hvor ser det vildt ud, mand. Ej, hvor er det vildt. Ej, hvor er det mørkt. Det løber godt, kan man sige. Jeg har sagt, at jeg har for højt blodtryk. PG-13, er det ikke sådan, man siger? Ej, det er varmt, mand. Ja, det er 38 grader varmt. Ej, det er så ikke 37. Hvor varmt er det? Ja, der omkring, ja. Wow. Hvor mange var det? Du
får 10 at lege med. Ja, altså, så vil jeg heller ikke have mere. Og så skal du, inden jeg rejser mig op, så skal du give mig noget Førstehjælp. koldt vand. En kop koldt vand. Skal bare have noget psykisk førstehjælp. Koldt vand og et plaster. Skal nok få et plaster på. Men prøv lige at tænke på, hvor meget, altså det er jo mit eget, kan man sige. Mm-hmm. Det er absurd, det her. Det synes jeg. Jeg har viklet den alt muligt. Jeg har pillet i den. Ja, det har du godt nok. Bare klip den så. Nej. Jeg skal bruge den igen. Hvorfor? Du skal have mere. Det skal jeg ikke, kan jeg mærke. Fordi jeg skulle lige prøve her jo først. Okay. Fuck. Det var ikke engang helt. Wow. En til. Nej, det ser fedt ud.